Det startede med, at jeg var på min mors arbejde, da hun var på praktik. Så spurgte min mor, hvad jeg skulle lave i sommerferien. Fordi at hun skulle nemlig på arbejde hele sommerferien. Og så sagde jeg, det ved jeg ikke. Og så da vi skulle spise, så var det mig og min mor, der skulle over og hente en burger. Og så var der en avis. Så stod der Red Barnet sommerlejr. Så sagde min mor, det skal du med på. Og så sendte hun bare, at jeg skulle med og alt muligt. Og så kom jeg med. Det er noget kroppen godt kan lide. Jeg synes ikke, vi ser noget til elitesvømmeren. Det er en gruppe børn i Danmark, som tæller knap 60.000. Børn, som tilhører familier, hvor indtægten befinder sig på det halve af middelindtægten eller derunder. Og det er børn, som netop sjældent får ferietilbud, sjældent har hobby-fritidsaktiviteter. Børn, som måske engang oplever at have en ordentlig børnefødselsdag. Børn, som måske indimellem også lever lidt usundt af fast food. Det er børn, som føler sig marginaliseret. Børn, som føler sig lidt anderledes, også lidt udstødt. Og det er de børn, vi er optaget af i Red Barnet, fordi vi er overbevist om, at de også har ret til et godt børneliv. Jeg hedder Mike, og jeg er 10 år, og min bedste ven er en, der hedder Mathias. Og det bedste, jeg ved, er fodbold. Jeg bor med mine 2 lillebrødre, min lillesøster og min mor og min popfar. Jeg vil fortælle min mor, at jeg har haft det sjovt på sommerlejr, og jeg vil gerne herover igen, hvis jeg må for min mor. Da jeg først kom, så skulle jeg pakke mine ting ud og række min seng op, og så da vi kom ud, så fik vi mad, eller vi fik aftensmad. Og så legede vi og lærte hinanden at kende, og vi legede rigtig meget sammen. Og så skulle vi sove, og da vi stod op, så kan jeg ikke huske, hvad vi lavede så. Jeg kan ikke huske det. Så er det ud der bevæger sig. Jeg kan mærke den hjerte. Friske fisk. Her er en flodfisk. Nej, ikke franske, friske. Det er der. Nu sætter vi et skilt op, hvor vi kan sælge flodfisk. Men der er sæsonen. Og dem der... Det ved jeg godt, hvad er. Hvad er det? Det er en blæksprut. Det er en fladfisk. Ja, det er en fladfisk. Er det en rødspætte? Men det er en speciel fladfisk. Er det en rødspætte? Det er faktisk den dyreste fladfisk, vi har. Det er en søtung. Er det en tunge? I kan se, den er forholdsvis aflang i den. Og det er fordi, den minder om en tunge. Sådan en her. Nå. Det kan I godt se, ikke? Den er også omkring vores farvand. Så skal vi bare ud i Storebælt. Jeg bruger kreativiteten, jeg har lært igennem mit liv. På den måde, at i dag, jamen vi har, som du har set, vi har rygeovn med. Vi ryger vores egen ål, vores egen makreller. I dag håber, at vi når at ryge vores egen rygers, som er sat i køleskab i øjeblikket. Du kan se, at vi har paella-pander med. Vi laver ovnen op ved bålsted. Og vi har Weber-griller med, hvor vi ligesom laver krydderkyllinger, der bliver stegt i den. Så al den kreativitet, jeg har fået ind i hovedet igennem årene, den prøver jeg at lægge herude for at give børnene en anderledes og en god oplevelse. En oplevelse, som de aldrig nogensinde har fået.
Og for mit vedkommende, som også står for maden og gerne lave kreativ mad og så videre, sund mad, der synes jeg, det er kanon. Og jeg kan jo se, hvordan i forhold børnene til mig søger mig samtidig. Nu kan du se, i går aftes, der skulle vi have snobrød. Så kommer de og siger til mig, Karsten, vil du ikke godt bage det snobrød der? For du er jo kok. Skal jeg bare vaske det? Ja, det må du gerne. Ja. Hvor mange skal bruge 10 løber på? Stil det derovre til gryderne til opvasken. Bare du hele kassen ind? Sådan. Bare du hele kassen ind? Ja, jeg tror, vi skal bruge mad. Du har mange muskler, hva'? Så lægger du den der, jo. Så tager du den her. Så piller du alt det her ud her. Er det det hele? Og når du så piller det hele ud, så kommer du dem op i en spand her. Jeg vil gerne smide den her ud, så du rigtig Jo. Når du så har lagt den deroppe i, så skal vi hen og skylle den bag. Okay. Ikke også? Ja, okay. Så det gør. Vi skal have skåret nogle flere af de pølser her. Man tænker på, at man skal ikke hele tiden tænke på det, man laver derhjemme. Man skal bare sige, man skal bare nyde at være ude for huset. At ikke hele tiden være hjemme og ligge i sengen og læse eller spille. Og bare sådan sidde og kede sig og lave ingenting. Fordi nogle gange, så skal man jo på sommerlejr. Man skal jo komme lidt ud af huset. Nej! Vi tager vejen! Vi skal erobre hinandens stammer. Sådan hvis man har en stor pind med en suttekniv op på oven. Og så skal man finde den der lange pind med en suttekniv. Så skal man den der først får den vinder. Det hold der først finder den vinder. Det gik næsten godt for mig. Jeg fandt den, men jeg blev taget lige bagefter. Nå, løber den gerne. Vi kan godt nå at vinde. Jeg tror nok, at en fod i flaget er, så kan vi godt nå at vinde. Der er en sti, hvor der kun er skov for mig, jeg går ned. Har I også gaffeltape på jer? Hvad? Sidste gang, så var der faktisk, der var nogle par stykker, som der faktisk var med sidste år. Og det var Sherwin og Michael og Maja, og jeg har fået mange nye venner. Rigtig mange nye venner. Og det er sjovt at være sammen med og lege med. Et godt venskab er, at man holder sammen, og det er sjovt at holde sammen hele tiden og lege med hinanden, uanset hvad. Hey, Mira! Nej, smørsøster. Her kommer Jennifer. Hun har en smørsøster. Jeg har en smørsøster. Ja. Hvad skal det? Nej, en søster, der godt kan lide smør. Ja, hvad med smør? Meningen med livet, at man skal nyde det. Og ikke bare begå selvmord efter 3 år. Nej, efter 30 år. Når man har haft det lidt dårligt, så skal man jo bare komme over det. Ikke bare sådan sige, nu er jeg, se mig her, nu har jeg det dårligt. Nu hopper jeg ud for Storebæltsbroen. Det er jo ikke meningen med det. Man skal leve videre så lang tid man kan.